Jeg husker lige så tydeligt, den dag mor gik bort, og boet blev gjort op. Der kom sandheden for dagen. Tænk jeg engang, min onkel Helge havde lånt 50 kroner af min mor. Og så rejste han til Australien, og jeg har aldrig fået så meget som et postkort fra ham. Man skal være meget varsom i pengesager.